Fredericia Kommunes skolesystem gavner ikke eleverne. Det, der kommer til udtryk ifølge skolelærer Carina Borgård. Carina, du er lidt utilfreds med skolestrukturen her i Fredericia Kommune blandt andet. Kan du fortælle lidt om det? Det er jeg jo primært, fordi jeg synes, den spænder lidt ben for den trivsel, vores børn gerne skulle have. Jeg synes, vi oplever, når vi rammer 6. klasse på basisafdelingerne, så har vi nogle elever, der buller rigtig meget, fordi de er i tvivl om, hvordan kommer jeg videre på en god måde. De ved, at de ofte, så mixer vi klasserne, og det gør vi jo, fordi vi skal have flest muligt, eller i hvert fald tilpas mængde elever i klasserne, for at der er økonomi i det. Og hvordan lander jeg i det hierarki i den nye klasse, og hvad med de nye venner, og hvad synes de om mig? Og der spiller det der med at være populær jo til en vis grad ind i hvert fald. Hører du, der kan være problemer for dine gamle elever? Ja, vi har indimellem elever, som kommer forbi, fordi det simpelthen er svært. Og har brug for kendte voksne og lige lande i et eller andet forvent noget. Og jeg tænker egentlig, der er flere end dem, vi ser, der egentlig har brug for det. Men det er også svært at komme tilbage, fordi det er jo lidt, så er jeg ikke lykkedes i det her. Hvis man nu var på den samme skole, så var det nemmere også for de lærere, der overtager, lige at gå ned og sige, hvordan var det lige, det var? Hvordan kan jeg bedst støtte den her elev? Og det savner vi. Det der med, at man flytter matrikel, der bliver vejen simpelthen for lang. Hvad kan der gøres ved det, tænker du? Jeg tænker, man er nødt til at kigge på skolestrukturen, om det her det koster så meget læring. Jeg tænker, der er elever, hvor det i hvert fald er et års læring, der forsvinder, fordi alt fokus det er på de her relationsdannelser. Både til nye kammerater, men også til de voksne i systemet. Det er jo voksne både i skolesystemet, men også i fritidsdelen. Altså, når de rammer 6. klasse, så er de færdige med at være i klub. Så skal de videre der også. Og det vil sige, det er de kendte voksne, der er uden for familien. Det er de kendte voksne, der er uden for familien, man skifter. Så hvis det er det stabile i ens liv, så er man rigtig meget på spanden. Der er også et problem som teenager, er der ikke det ved at flytte rundt? Det er der jo, for man er under ombygning i det hele taget, så det der med at få sit eget jeg med ind i det her, det kan være rigtig svært. Og der er nogle gange nogen, der får truffet nogle uheldige beslutninger.